Ej, det... Vores økonomi er dårlig. Krigen mod England har været dårlig mod vores økonomi. Hvor meget skylder vi? 4 milliarder liv. Hvordan skal vi skaffe det? Jeg ved det. Adelen skal betale. Jeg indkalder til stænderforsamling. Men det er jo at ophæve enevælden, konge. Mine stænder, jeg har indkaldt jer til forsamling, da det forholder sig således, at jeg godt vil have anstand til at betale skat. Nej. Jeg synes, vi skal lave en afstemning for det. Hvem er for? Hvem er imod? Det er ikke fair. Vi vil ikke betale mere i skat. Vi har også rettigheder. Du har opløst enevælden. Vi laver en nationalforsamling. Vi er kvinder, vi er sultne, giv os brød! Vi takker! Men hvis folket ikke har brød, så kan de jo bare spise kage. Vi kan ikke lide revolution. Vi erklærer krig mod Frankrig. Vi må tale med kongen nu. Sejlede Tom Østrig og Preussen. Vi må henrette ham. Vi vil ikke have enevælde igen. Revolution og frihed! Revolution og frihed! Alle der er imod revolutionen skal dø! Fuck revolutionen! Dø! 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 Yeah! Der er for meget vold i gaderne. De fattige har for meget magt. Rædselsregimet skal afskaffes. Jakobinerne og de fattige bør få frataget deres magt. Vi indsætter mere militær. Konventet og jakobinerne kæmper om magten. Vi kan stadig ikke lide revolution. Vi er mere til enevælde. De skal ikke sige foran mig. Så
det vil sige, at nu sidder vi tilbage med et valg. Vi skal vælge mellem Napoleon eller jakobinerne. Altså, hvis vi vælger Napoleon, så kan vi jo få enevælde. Men hvis vi vælger jakobinerne, hvad sker der egentlig så? Så kommer der alt for meget vold i gaderne. Så bliver det ved med at være det her rædselsregime, som vi har nu. Det kan jeg bare ikke holde ud mere. Så Så er det ikke en fælles beslutning, at vi vælger Napoleon? det gør vi. Vi vælger Napoleon. Men ikke med god vilje. Nej. Men det skal se ud som om, han tager magten. Ikke at vi har aftalt noget med ham. Mandelist. Nej, jeg vil have magten. Jeg har magt. Nej! Jeg er kejser af Frankrig. Jeg er kejser Napoleon. Hil mig. Revolution og frihed! Hallo? Konventet og jakobinerne kæmper om magten. Jeg er kejser af Frankrig. Jeg er kejser Napoleon. Hil mig.